fri af nedrykningsfare, og faktisk godt har en lille chance for at kravle op på en 7. plads. Skal vi har bolden en del, Mallorca. Otto med et indlæg, og så kommer han andet tager i start. Meget, meget flot hovedstødsmål af det kolumbianske landsholdsangriber. Han er lejet i Watford, og han har vist sin værdi. Stor, stærk, ung angriber. Og her scorer han for 4 gange i sæsonen. Og det her kan jo virkelig være et utroligt vigtigt mål. For det giver håb for, at Mallorca kan spille La Liga-fodbold i næste sæson. Der er lang vej nu, men det er et lille skridt, hvis de vinder det her opgør. De kan jo til at afgøre det. Han er en målfarlig herre. Det har han også været på landsholdet, hvor han scorede 2 gange i sin debutlandskamp. Cucho Fernandes. Godt indlæg her fra Pozo. Og han kommer simpelthen bare meget højere op. Maser sig forbi Koke. Og en stærk, stærk afslutning med hovedet. Væk med dig, Koke. Og ind i kassen med bolden fra Fernandes. Scorede også i Bodemir. Holder godt fast i den. Han er lidt på egen hånd her, Kobo, men der kan godt blive en 3-mod-2 situation. Trækker afslutningen af japaneren. Bodemir med en stor mulighed. Fint taklet i sidste øjeblik, men faren ikke drevet over nu. Sevilla med en afslutning og i sidste omgang er der så Kobo. De havde ikke haft mange afslutninger i anden halvleg, men her fik de en 3-4 stykker og prøver at se den her bænk. Japansk glæde. Jeg tror også, der er et par millioner eller 5 fans, der er vågen i Tokyo omegn, fordi han bliver fuldt intens af de japanske medier, der jubler sammen med den 19-årige Kubo. Han scorer et meget, meget vigtigt mål. Han sikrer, tror jeg, Mallorca 3 point, 3 vigtige point i bunden af den spanske La Liga. Og han starter helt selv med det her gode gennembrud. Fiser han kan afslutte også med højre benet. Bodemir, bolden løber fra ham. Men Fernandes lidt på afvej. Dårlig aflevering ind til Sevilla. Og så er det Fernandes, der med en parade lige hælder bolden ned i fødderne på japanske Kubo. Og så har japaneren scoret 4 gange i La Liga i den her sæson.